Nu har jeg fået hjulene monteret på bagenden af vognen her. Og lige om lidt, så tager jeg den lige op, og så vender bunden i vejret på den. Fordi at der mangler lige en sidste detalje, som jeg lige skal have lavet, som jeg også lige vil vise samtidig med, at jeg kan fortælle, hvad jeg har lavet i dag, og hvordan jeg har gjort det. Men nu begynder man sådan rigtig at se, hvordan det kommer til at se ud, det her. Og det stadigvæk kan jeg kun sige, at jeg tror, at det kommer til at se rigtig godt ud. Men nu vil jeg lige prøve at tage noget af det her væk, og så vende bunden i vejret på den, og så vil jeg prøve at få kameraet pillet af, og så stå med den i hånden, mens jeg laver noget her, fordi at det er sådan en detalje, som godt bliver sådan halvvejs skjult bagefter, når det er færdigt, som at jeg gerne vil lave. Men for at det hele ligesom skal gå op i en høj enhed, så synes jeg, at det vil være smart at gøre det. Så nu må vi prøve at se, om jeg kan styre det her kamera, samtidig med at jeg kan stå og lave noget med den anden hånd. Men det plejer at gå. Fordi at det, som jeg har gjort nu her i dag, det er jo, at jeg har fået lavet de her stykker jern. Og der var en, der sagde til mig på det tidspunkt, at jeg skulle huske at sige, at det alt sammen er sådan et genbrug. Fordi det her, det så faktisk ikke sådan ud til at starte med her for morgenen. Der var det faktisk malet rødt, og det var lidt rusten og sådan lidt. Så jeg har stået og slippet det hele af og fået det til at se rigtig fint ud. Og så har jeg så boret huller her ind igennem, og så har jeg lavet gevindhuller her i. Og det er da ikke sådan nogen videre grund til på en måde, fordi at man kunne lige så nemt bare have boret det hul igennem, og så sat nødtryk på her på bagsiden. Men så kan man se så her inde i kassen, der har jeg så sat sådan nogle runde hud, nogle bakkebolde, og så med sådan nogle af de der facetskiver på igen, som jeg har brugt til hjulene. Nu vender jeg den så lige om igen her, fordi at det, som jeg synes, at der mangler her, og så kan komme til at få det til at se rigtig fint ud, det er, at nu har vi jo de der smart missing møtrykker til at sidde her. Og så kunne det jo se lidt smart ud, nu hvis man satte nogen på de her også. Og så skal der sidde sådan fire herhen på de her. Altså godt nok bliver det skjult bagefter, når vognen den er færdig, men nu hvis man har lyst til at kigge sådan lidt nærmere på det, og så se, hvordan det er lavet, så bliver man så lidt overrasket, når man ser, at der sidder sådan nogle, synes jeg i hvert fald, smart missing møtrykker herhen bagved. Og som jeg også har sagt før, så er det så også meningen at bruge dem her, de her møtrykker her til noget andet på vognen her. Og det er så også nu her, nu prøver jeg så lige at se, om jeg kan få det her skide kamera sat på plads igen her. Fordi at det er så også nu her, at jeg begynder at nærme mig der, hvor at, jeg så skal til at finde ud af, hvad der skal ske med den her vogn her senere hen, fordi at nu kan man sige, at nu angler jeg kun at lave det færdigt, som skal sidde deroppe i toppen af den, der hvor styrehjulen de skal være, men det kommer til at tage lang tid, det er jeg helt sikker på, fordi jeg skal lave sådan en drejeled alt muligt, der skal jeg også igen have gang i drejebænken. Men det, som jeg så skal til at begynde at tænke på, det er, at hvad jeg skal have gjort ved den, når den lader blive helt færdig med alt jern og det hele, og det hele er blevet slæbet af og sådan noget, fordi at jeg har sådan lidt flere muligheder, hvad jeg godt kunne tænke mig at gøre ved det, men en af grundene til, at jeg står og pudser det her alt jern af, sådan at det kommer til at være helt fint og blank, det er, at jeg måske godt kunne finde på at lakere alt metallet, og så kunne jeg også godt finde på at behandle kassen lidt, sådan at den kommer til at få sådan et antik look, sådan at det ser ud som om, at der er en eller anden, der har haft hænderne på den her, og har renset alt metallet af, og så at kassen så er blevet lakeret sådan for måske en brun farve eller en grå farve eller et eller andet, men det er jeg så ikke helt sikker på endnu, og jeg har så også en anden mulighed med, at jeg måske maler den, og så maler alt metallet, men det er jeg ikke helt sikker på endnu, men hvis der er nogen, der har nogle gode idéer til, hvordan de tror, at den her kommer til at se rigtig, rigtig fin og fancy ud, så må de meget gerne komme med nogle idéer til det, og måske også nogle, hvis der er nogen, der har lavet noget, der ligner lidt det her, eller også noget i samme stil, og så sende nogle billeder til mig, fordi at det kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve, og se, hvordan at andre ting vil se sådan ud, fordi at det har altid været meningen, der måske skulle komme til at se sådan lidt antik og brugt ud, samtidig med, at den har det der antik look der, og så kunne det være sjovt at se nogle andre eksempler på det, fordi jeg har aldrig nogensinde prøvet det før, det kunne være rigtig spændende, hvis der er nogen, der gider at sende nogle billeder til mig, hvis de har lavet et eller andet sådan lidt i stil med det her. Og det var det.